selvfølgelig nogle ting, man skal være opmærksom på. Det bliver f.eks. ret dybt, ret hurtigt. Livredderne er tilbage på stranden. Nu mangler vi bare sikkerhed for solskin i sommerferien. Soldaten Peder Andersen blev skudt på fælleden i 1849. Fredag den 30. juni blev han mindet. Så har vi også ekstremt mange piger herude. Vi er oppe på 51 piger. DBU fodboldskole i Ertø slår alle rekorder, og til med ligger pigetilmeldinger 10% over landsgennemsnittet. Velkommen til endnu gang nyheder på Danmark CTV. Vi lægger ud med døgnrapporten. Trekantbrand blev tirsdag kaldt ud til en potentiel nødstilfælde på Lillebælt. Klokken 11.12 blev der slået alarm om en mulig drukneulykke i området, og redningsmandskabet blev sendt afsted. Anmeldelsen til alarmcentralen gik på, at en båd blev set drive rundt i vandet i Lillebælt. Det viste sig dog heldigvis blot at være en båd, der har haft problemer med skruen. Båden blev hentet i land med hjælp fra beredskabet. Byggeriet af det nye autismecenter på Nymarksvej i Fredericia tager form. Med det nye byggeri bliver antallet af botilbudspladser i Region Syddanmark øget med 21. 7 af boligerne indrettes til borgere, som forventes at bo på centret i en kortere periode. De resterende 14 boliger er tiltænkt borgere med særlige behov, der har brug for varig støtte. Det nye autismecenter er budgetteret til at koste 86 millioner kroner og opføres på den 11.000 kvadratmeter store grund i grønne omgivelser. Fredag den 30. juni blev der plantet ålegræs i vandet ud for Naturcentret på Trællenæs. Udplantningen af ålegræs er et forsøg, der forhåbentlig skal ende ud med at hjælpe Lillebælt. Ålegræs har haft det svært og er forsvundet mange steder i Lillebælt. Derfor blev et nyt forsøg sat i værk. Ålegræs blev indsamlet andre steder og udplantet blandt andet ved Trællenæs. Bevarelsen af ålegræs og beskyttelsen af dens levesteder vigtigt for at opretholde biodiversiteten og sundhed i maritime miljøer. Forsvarsbrødre og Fyns støtteregimentet var fredag den 30. juni samlet på fælleden. Giv vagt. Velkommen her til Peder Andersens gravsted. Vi står her den 30. juni 2023 kl. 10. Her ved gravstedet, hvor der for 174 år siden Peder Andersen blev dræbt under kampen mod de slesvig-holstenske oprørere. Det skete med treårskrigen. Var i fuld gang, og Fredericia var under belejring af de slesvig-holstenske tropper. Peder Andersen han var menig ved 3. kompagni i 1. reserve jægerkorps. Udfaldet den 30. juni, det såkaldte mini-udfald, overskyes senere af det store udfald fra fæstningsbyen, som blev foretaget få dage senere om natten kl. 1 den 6. juli 1849. Men udfaldet havde også sin pris. Udfaldet kostede 7 danske soldater livet, og 18 blev såret. De døde og sårede blev bæret tilbage til fæstningen på nær en, Peder Andersen, som var menig ved 3. kompagni i 1. reservejægerkorps, slog de ihjel af fjenden, blev tilbage på slagmarken, hvor han blev begravet af fjenden. Lige der, hvor forsvarsbrødre og føringsstøtteregimentet fredag lagde en krans. I uge 26 stod den på DBU fodboldskole hos EGIF's fodboldafdeling. Det er jo en ordentlig tilbagevendende begivenhed. Og i år var der deltagerrekord. Ja, 192. Det er knap 40 mere, end vi havde sidste år. Og vi er faktisk så mange nu, at vi ikke kan være flere. Vi har areal om bag ved os i gang, og så kunstgræsbanen herom også. Og vi vil egentlig gerne holde det samlet herovre. Så hvis vi skulle udvide det, så skal vi enten have færdig rugby, som vi har ved siden af os. Ellers så skal vi over på den anden side over til skolen, men ja, det ser vi næste år. På skolen er der masser af leg og lærerige taktikker. De lærer en masse nyt og masse fedt leg, hygger sig, har det sjovt. Det er både socialt, men der er også masse læring i det. Til sådan et arrangement er der behov for mange frivillige hjælpere. Vi har et team af 28 børn og voksne, eller unge mennesker og voksne, som hjælper til. Med blandet baggrund, nogle er trænere, nogle er fodboldspillere. Nogle spiller på høj plan, nogle spiller på almindelig plan, hvis man kan sige det på den måde. Men de er her, og de har været her mange år, så de er meget erfarne. Vi er til fodboldskole. Og hvad går det ud på? Vi lærer en hel masse, og har det sjovt.
Har du prøvet at være med på sådan en fodboldskole før? Ja, det har. Hvad synes du om det? Det er rigtig fedt. Hvad med dig? Har du prøvet at være med før? Ja, det har jeg. Jeg synes, det er fedt, at man har et stort fællesskab. Man får bygget et godt fællesskab ved at spille her sammen. Får man nye veninder sådan et sted her? Ja. Hvad med dig? Har du været med på fodboldskole før? Nej, det har jeg ikke. Det er første gang. Og hvad tænker du så om det? Altså, jeg synes, det er meget fedt. Jeg kunne godt tænke mig at komme på det næste år også. Hvad har I prøvet indtil videre? Vi har lavet alle mulige øvelser, selvfølgelig med fodbold, hvor vi skulle skyde på mål, vi har ude finter, vi har lavet en mod en, vi har lavet to mod to og alle mulige ting. Straffespark og sådan noget. Hvad så, når I er færdige her? Er man så træt? Ja, man er virkelig træt. Og man er sygt øm i fødderne. Fodbold er jo leg. Altså det skal vi huske. De lærer jo bedst, hvis de leger. Så det ved trænerne godt, og det er egentlig også det, de bruger i deres træning. Men vi prøver egentlig her om formiddagen at køre ret strengt, hvis man siger, det læringsprogram, hvor de lærer en masse. Og så når vi kommer henover eftermiddagen, når vi har fået spist, så drosler vi lidt ned, og så er der lidt mere leg og sjov ballade. Og når man spiller fodbold, skal man være rigtig klædt på. Men det er DBU, der tilbyder det i deres pakke. Når du bestiller billetten ved DBU, så følger der tøj og drikkedunke med. Ligesom det også gør for os trænere. Vi har det bare dejlige, varme, sorte tøj på her. Udover rekorddeltagelse på fodboldskolen i Ertsø, så er der også en anden ting, René har lagt mærke til. Men udover at vi har selvfølgelig rekord på det generelle, så har vi også ekstremt mange piger herude. Vi er oppe på 51 piger. Og det er jo et betragteligt stykke over landsgennemsnittet. Jeg tror, vi nærmer os næsten 10% mere, end hvad de har på landsgennemsnittet. Hvis man kigger på de her to store sammenlægninger, der har været det i Fredericia, både på drenge- og pigesiden af fodbold, så synes jeg, det er et godt signal. For de er der. Alle børnene er der til at spille fodbold, og vi har grundlaget for at lave det super fedt setup her i Fredericia. Og så er der måske kommende fodboldtalenter. Dem er der mange af. Det er tidligt at spotte dem, men der er mange, der både tror, de er Messi og tror, de er Ronaldo og Michael Laudrup. Det må vi se, hvordan de udvikler sig, men der er der altid potentiale i sådan nogle små børn. Altid. Crossbridge Energy har taget nye midler i brug for at begrænse støjen fra deres havneterminal. Det er lige herinde, inde på vores havneterminal, hvis man kigger hen over taget på bilen, der holder her foran, at vi har sat støjmure op, som vi virkelig håber gavner vores naboer, den støj, der er i forbindelse med vores havneterminal. Jamen, det seneste, vi har gjort her for at prøve at reducere lidt på det støj, man oplever som nabo hernede, er, at vi har bygget et støjværn, en støjvold eller en støjmur rundt om et af de seneste anlæg, der er bygget hernede, nemlig det, der hedder VRU2 i vores terminologi, som er sådan et specielt anlæg, som opsuger den luft, som man presser ud af tanken på et tankskib, når man fylder det op med for eksempel råolie. Altså efterhånden som tanken fyldes med råolie, så bliver luften presset ud. Og der kan jo godt være nogle dampe og noget i, og de bliver genindvundet, altså indfanget, så de ikke kommer ud til fri luft. Men der er selvfølgelig nogle motorer, nogle kompressorer, som kan give noget støj, når de kører. Og det har vi prøvet på at reducere støjen fra det her VRU, Vapor Recovery Unit. Og blandt andet kigge på, hvordan motorerne kan køre, om de kan køre i nogle bestemte omdrejninger, og dermed komme ned i noget støjfrekvens, som egentlig generer mindre. Men det har ikke været nok, så derfor har vi sat en mur op rundt om, sådan en speciel støjabsorberende mur, som er op til 6 meter høj rundt om det her anlæg. Så vi håber, at de stort set ikke har opdaget noget, fordi den har kørt siden muren er blevet færdig. Fredag var der flag og taler hos daginstitutionen Pelikanen. Vi fejrer, at Pelikanen i morgen bliver 50 år. Vi fejrer 50 års fødselsdag.
Og udover mere, så fejrer vi også, at vi fra 1. juni overgik til kommunal drift. Vi har ellers været en selvejende institution i alle de 50 år, men fra 1. juni blev vi kommunale. Så det er de to ting, vi markerer i dag, men hovedsageligt vores flotte 50-års fødselsdag. Det, vi står i her, det er faktisk et lille stykke Danmarks historie med en tydelig Fredericia-DNA. Fordi det er jo en daginstitution med en lang og helt unik historie. Tilbage i 70'erne var der rigtig mange kvinder, der kom på arbejdsmarkedet. Vi har noget til jeres legeplads senere sammen. Og vi har ikke noget gavepapir, så jeg har selv tegnet det. Så, men er der nogen, der vil tage den og pakke op? Kan I pakke op her? Jeg har jo fået fortalt, at pelikanen er bygget af det gamle Rabæk Fisk, hvor kvinderne skulle på arbejdsmarkedet for 50 år siden, og så var der jo nogle børn, der skulle passes, og det var jo egentlig kvindernes eget problem dengang, men Poul Rabæk, direktør nede for Rabæk Fisk, han ville gerne tage et socialt ansvar og fik så bygget den her institution. Og da institutionen starter op, der møder børnene faktisk ind nede på fabrikken, og så bliver de fragtet i busser og i taxaer herude på Skovløbervinget i Vestbyen, hvor vi stadig ligger i dag. Så kan jeg også fortælle om vores, vi har en meget traditionsrig sommerfest, som vi lige har afviklet her for 14 dage siden, hvor der har været boder rundt omkring, hvor personalet laver nogle rigtig fine aktiviteter for børnene og for forældrene. Og de aktiviteter er faktisk nogen, der har bestået i næsten 20 år og stadigvæk fungerer i dag, så det er vi også rigtig stolte over. Et nyt aflastningscenter for børn og unge åbner i Fredericia til august måned. For 3 år siden undersøgte vi, om vi selv kunne etablere nogle tilbud til at give aflastning til de familier, som har lettere fysisk handicappede børn, eller børn med et psykisk handicap, autisme og andet. Det var der ikke rigtig mulighed for. Men siden dengang er priserne eksploderet, og antallet af børn og unge og familier, der har brug for hjælp, er også steget kraftigt. Og derfor så vi så, at muligheden var ude på Nymarksvej i det gamle kollegie, og der bruger vi så halvdelen indtil videre. De fleste børn er jo hjemme med deres familier, og så en gang imellem har familien brug for lidt luft og lidt en pause, for det er hårdt arbejde at have børn, der er. Nogle af dem er jo rimelig handicappede, så det er for at give familien en aflastning. Også barnet og den unge lige kommer ud og får lidt luft fra forældrene, vi kender det alle sammen. Og her er altså familier, der er hårdt spændt for hver evig eneste dag. De fleste har jo været i andre kommuner, i andre tilbud, hvor vi har betalt noget dyrere for det, og har ikke måske været tilfreds med alle tilbud. Nu går vi det hjem, ansætter nogle folk til selv at sørge for kvaliteten, og så er det op til os selv at få det, vi gerne vil give. Når vi har folk i aflastning rundt omkring, så er man jo ude at besøge dem. Udover at der er nogle kommuner, der søger tilsyn med andre kommuner, så er det også sådan, at vores egne folk jo er ude og besøge dem. Men det er jeg sikker på, at vores folk nok skal få til at virke. Men det er også klart, det kan også være, at nogle børn har det så godt, at de lige bliver kørt færdigt der, og så er det nye børn, der starter ud på Nymarksvej. Det synes jeg ikke, vi politikere skal blande os i. Vi har ikke den faglighed, så det overlader jeg trygt til vores folk. Jeg ved bare, at der er eksklusiv pres på i øjeblikket, så jeg er rigtig glad over, at det har været muligt at etablere de her tilbud. Ude på Nymarksvej er der det nedlagte kollegie, hvor der har været både ældre handicappede førhen, og det her bruger vi sådan, jeg tror det er halvdelen af det, at vi indtil videre indretter til aflastning til handicappede børn og unge. Og det er altså ikke multihandicappede, det er lettere handicap, men det er der, hvor familien har brug for en pause. Men de børn, der typisk vil komme der, og unge, det er jo nogen, der har det svært i livet, enten de har et lettere fysisk handicap, eller autisme, eller andet psykisk. Det kunne være nogen med angst eller andre. Og det, jeg siger ikke, at man skal have en diagnose. Jeg siger bare, at man skal have et behov for at komme i aflastning. Det, vi gerne vil sikre, det er jo, at familien kan blive sammen. Aflastning er jo for at give familien et hvilerum, et pusterum til at have kræfter til at kunne håndtere deres børns handicap. Og det er ikke negativt ment, for jeg ved, at det er virkelig hårdt arbejde til tider. Så det er også for at hjælpe familien, faren og moren, eller hvem der nu er hjemme i familien. Det er også for at give dem et pusterum, således at familien kan blive samlet, at nogen ikke skal anbringes et eller andet sted. For andet år arrangerer Mødrehjælpen i Fredericia sommerlejr for udsatte familier. Så vi skulle gerne være nogle dage med lidt overskud og glæde. Og i går, da familierne kom, så var der rigtig mange, da de fik gavekortet, som startede med en stor is. Nu er ferien startet, så starter man med en is, og det var rigtig dejligt. Når jeg kigger mig lidt rundt, så er der jo ingen telte, men solen skinner jo heldigvis. Ja. Men deltagerne sover vel ikke bare på græsplænen? Nej, det gør de ikke. Vi har to slags hytter.
Vi har en hytte, hvor der kan være op til 6 personer, hvor der er toiletter og køkkener. Og så har vi nogle lidt mindre hytter til de med lidt mindre familier. Så de bor alle sammen i en dejlig hytte. Så de bor godt, og de siger alle sammen, at det er rigtig hyggeligt. Hvilken betydning har det for børnene, at de kan komme herud? Altså, vi tænker det med, når man hører, hvad de andre skal i klasserne, der fortæller, at de skal på camping eller ferie til udlandet eller noget, så kan børnene også fortælle, at vi skal også på campingferie. Så det tror jeg, vi har rigtig stor betydning. Og vi vil rigtig gerne være med til at give sådan en lille åndehul for familierne herude, at her kan man slappe af og hygge sig, og der er jo legepladser og alt muligt. Så vi håber rigtig, at det simpelthen bare bliver så gode dage for dem alle sammen. Er det første gang, I arrangerer ferie? Nej, det er faktisk anden gang. Sidste år der fik vi jo en del coronapenge fra regeringen, og der brugte vi pengene på at lave. Der havde vi 14 familier herude. Og der var, kunne vi jo mærke, hvor stor glæde det var, og der var flere, der skrev hen i efteråret, at vi kan snakke stadigvæk om, da vi var på campingferie. Så besluttede jeg mig til, at jeg ville prøve at spørge Trygfonden. De har ansøgningsfrist 2 gange om året. Så formulerede jeg en ansøgning og var så heldig, at vi fik alle pengene til det. Så det er jo simpelthen fantastisk. Er der mange frivillige tilknyttet her? Ja, det er det. Altså, vi har spurgt blandt vores frivillige møderhjælpen, hvem der vil hjælpe os. Og i dag der har vi 6 frivillige, og på tirsdag, når andet år er her, der er vi faktisk 8 frivillige. Så det er simpelthen sådan dejligt, at der er så stor opbakning til det. Vejret er godt, sommerferien er begyndt, og Trygfonden har hejst flaget. Det betyder, at vi er her til at holde øje med jer, så I kan have en rigtig god og dejlig tur på stranden. Yeah, yeah, yeah. Vi er på Fredericia Østerstrand, og vi har åbnet i går for strandsæsonen. Det vil sige, at fra nu af og indtil august, så holder Trygfonden øje med mange af de danske badestrande. De mest populære, og der hvor det giver mening, at vi bliver holdt øje. Yeah, yeah, yeah. Så vi kan se herover, der står der et flag, og ligeledes i den anden ende af stranden hernede, der har vi stillet et flag. Og det er så den zone, vi kalder den primære zone, hvor vi anbefaler, at folk de bader, hvis de gerne vil have, at vi holder øje. Det kan være forskellige årsager til, at vi opstiller den primære zone her. Vi kan gøre den mindre, og vi kan også gøre den større. Det kan være lokale forhold, der gør det, uklogt at gøre den større eller mindre. Men lige her, der giver badebroerne en rigtig god indikation af, hvor det egentlig er ret fint at bade. Altså, vi er her for at skabe badesikkerhed og for oplyse badegæster om vand og de risiko, der egentlig også er med at bade. Så håber vi selvfølgelig, at vi kan forebygge en masse ulykker, før det sker. Og så er vi der selvfølgelig også, hvis det brænder på. Vi har haft nogle brandmænd i dag, og det har også resulteret i, at der er kommet nogle børn op, og de er faktisk blevet brændt. Så hjælper vi selvfølgelig så godt, vi kan. Vi har noget creme, vi kan hjælpe med at smøre på. Og det er sådan nogle ting, vi langt oftere bliver, kontaktet med. Det er de små ting, hvor vi også er her for at hjælpe. Det kan være, hvis man har skåret sig på en skarp sten på stranden, eller hvis man er blevet brændt af en brandmand eller trådt på en fjæser, så er vi her også til at hjælpe. Det hedder, hun scanner, så hun holder øje med den zone, vi har opsat fra flag til flag. Og hun står og kigger langsomt fra side til side, og så holder hun øje med, om der er folk, der enten er i fare, eller ser ud til, at de kan komme i fare. Så kan vi gribe ind, før ulykken sker, hvis vi vurderer, at der er nogen, der er ved at komme ud, hvor de ikke kan bunde. For eksempel når vi har frelandsvind, som vi har her i dag på Fredericia, og vi faktisk ligger i læ af den bakke, vi har her, så ligger man ikke så meget mærke til, at hvis man bare lige kommer 20 meter ud i vandet, så er der faktisk ret kraftig frelandsvind. Så hvis man tager sådan en oppusteligt badedyr og ligger på det, man ligger og slapper af og nyder solen, så lige pludselig så er du draget til havs. Og der kan vi godt komme ud og ligesom få dem ind, før det sker. Sige til dem, hej, er du ligesom opmærksom på, at der er faktisk frelandsvind i dag? Og så er vi selvfølgelig også klar til at hente dem, hvis de er kommet så langt ud, at det er gået galt. Jeg synes, det er helt fantastisk, at nogen, der ligesom går ind. Det er også en, en non-profit, så vi gør det her. Trygfonden gør det her, fordi at de ikke får at tjene penge eller noget, men for at skabe sikkerhed og for at skabe tryghed på strandene. Og jeg synes, det er helt fantastisk, at nogen, der gider at gøre det og give midler til det og give uddannelse.
Det første, vi gør om morgenen, det er jo at sætte alt det udstyr klar, så vi er klar til at lave en redning. Så inde i tårnet, der har vi det skarpe udstyr, kalder vi det. Det er hjertestarter, ilt. Så hvis der er nogen, der får et hjertestop, så er vi klar til at behandle den. Det står indenfor i en kuffert. Så hernede, så har vi en af de ting, vi kan gøre for at komme ud til svømmer, eller hvad det hedder, patienter ude i vandet. Det er sådan en redningstorpedo her, som der er rigtig meget opdrift i. Så den kan bruge til at klippe rundt om en. Jeg kan lige prøve at folde den ud her. Den tager du rundt om dig her, som livredder, så når du løber ud i vandet, så har du en svømmende efter dig. Og når du kommer ud til en patient, som enten ikke kan svømme, eller bare har brug for hjælp, så klipser du den rundt om brystet, og så er der så meget opdrift i, at personen ikke længere behøver. Så kan livredderen svømme ind og få patienten ind igen. Så det der bruger vi i vores svømmefødder og vores maske og snorkel. Det er noget udstyr, der gør sig gældende i en bestemt situation, hvor det kan være svært at komme ud på vores andre redskaber. Det er så de boards, vi har stående hernede. Vi har to forskellige. De står simpelthen fordi, at vi ikke skal til at pakke dem frem, hvis der nu er nogen, der får et problem ude i vandet. Så vi kan løbe. Det er også noget, vi har øvet på uddannelsen, så vi kommer løbende i fuld fart. Og så tager vi boardet, og så er vi simpelthen bare afsted. Og det her, det er det langt hurtigste middel, vi har. Det er meget, meget nemt at komme meget, meget hurtigt ud til en person, der ligger relativt langt væk på sådan et board her. Og der er god opdrift i, så hvis du kommer ud til en person, der er bevidstløs, så er det et virkelig godt redskab til at få dem op og få dem hurtigt ind igen, hvor vi så kan starte en behandling. Og hvis det ikke er nær så galt, eller hvis der er mange mennesker, der er i problemer, så kan det godt være svært at have mere end en person på sådan et rescue board. Og så har vi vores stand-up paddle, og der er rigtig meget opdrift i. Og det kan vi også bruge til trætte svømmere, hvis der ligger en gruppe derude, der er kommet langt væk og ikke kan svømme ind igen, men de er som sådan okay. Så kan man tage paddleboardet ud, og så kan man kan have en fire stykker på, og så kan man lige så stille få dem ind igen. Så det er det udstyr, vi har til at redde folk. Jamen, det er en rigtig fin, stille og rolig strand. Det er jo ikke ligesom vestkysten med store styrtbrydninger og kæmpe bølger. Så der er selvfølgelig nogle ting, man skal være opmærksom på. Det bliver for eksempel ret dybt, ret hurtigt. Men ellers er det jo et pænt aflukket område her, og der er en god stemning, og der er nogle fine badebroer. Rent livreddermæssigt, så kan man godt være lidt irriteret over den her badebro, fordi når vi sidder op fra vores position, så kan det være rigtig svært at se, hvis folk de ligger i blindvinkel over på broen. Så derfor går vi selvfølgelig også ud og patruljerer broen regelmæssigt og kigger, er der nogen. Og hvis vi kan se, at der er nogen, der måske er lidt voldsomme derude, nogle unge fyre, der godt kan lide at skubbe og slås, som man godt kan, så går vi lige ud og bare siger til dem, hallo drenge, det er så fedt, I har det godt, ikke også? Men bare lige husk at passe på hinanden, fordi der har været et uheld her med en fyr, der kom rigtig slemt til skade, fordi han kom på hovedet herude, hvor der ikke var dybt nok. Vi møder ind lidt i 10, så gør vi posten operationel, så vi er klar til at redde, hvis der er noget, der går galt. Så åbner vi. Vi hejser flaget kl. 10. Så skal vi selvfølgelig holde øje. Det er vores primære opgave. Forbyg. Så hvis det ikke der er noget rigtigt at lave, så går man kan gå ud med foldere, flyers, komme i kontakt med børn. Vi har malebøger, så vi på den måde kan få implementeret livredningen og vandsikkerheden til folk, også uden at de måske var klar over det, så komme hen og snakke med dem og starte dialogen og gøre dem opmærksom på, at der er de her forskellige ting, vi gerne vil have, at folk egentlig ved, som at vi kalder dem de fem baderåd. Det er at lære at svømme, og så skal man være opmærksom på vinden og vejret, lære stranden at kende, og så skal man aldrig slippe børn af syne. Det er sådan nogle ting, vi godt kunne tænke os, at folk de var opmærksom på. Og man skal aldrig gå i vandet alene. Det er også sådan nogle, det er jo de fem baderåd. Søndag var der afslutning i Ny Mor Danmark. Det er et selvstændigt projekt mellem Dansk Flygtningehjælp, Sundhedsplejen i Fredericia og den boligsociale helhedsplan i Korskærparken. Bodil, hvad er det, der sker i din have i dag? Ja, i dag holder vi sommerfest for Ny Mor i Danmark. Og Ny Mor i Danmark, det er en gruppe, som blev startet for omkring 3 år siden, støttet af Ole Kirkfonden og nedsat som en 3-årig projekt, og er nu faktisk for nylig blevet forlænget yderligere 3 år. Ja, og hvad går projektet ud på? Projektet går simpelthen ud på at etablere et forum, facilitere rammer for, at møderne kan have et samvær med hinanden, altså møder med nybagte møder, det er flygtningekvinder eller kvinder med ikke-vestlig baggrund.
Det viser sig, at traditionen med at have mødergrupper, som vi jo kender i Danmark, ikke er kendt i andre kulturer på samme måde. Derfor er det lidt svært at holde det fast. Så det vi gør, det er, at vi hjælper til at skabe rammerne og holde fast. Og hvad skal indvandrerkvinderne så lære i Ny Mor Danmark? Ja, altså for det første så taler vi dansk. Og vi taler om danske traditioner, og møderne er meget interesserede og vil rigtig gerne have mere viden på det punkt. Men så er der en hel række fælles emner, som amning og spædbørnepleje, tandpleje, mad i øvrigt, når der skal ske mad til, prævention. Og der, altså her for nylig havde vi skoletandplejen inde og fortælle om tandpleje, og vi har haft flere forskellige fagfolk inde og fortælle. Vi er hygget sammen. Ja, vi har også fået ny information, rigtig mange information. Så for eksempel, der kommer nogen med ligesom tandplejer til barnene, og så nogen, der kommer, nogen jordmor kommer til at give information til os. Altså, vi kommer her hver tirsdag, så har vi mødergrupper, hvor der kommer rigtig mange mødre og babyer, og så har vi tre koordinatorer, hvor de hjælper os med forskellige ting. Og der er rigtig mange mødre, hvor vi hører deres erfaring og oplevelse med deres børn, så jeg synes, det er noget vigtigt, og jeg synes, det er rigtig dejligt, at når man er på barsel, så kommer man også en gang ud og møder forskellige mødre og hører deres oplevelser og erfaring, hvad man er i gang, og hvordan er deres børn, og hvordan de har det. Jeg synes, det er rigtig dejligt. Det kan vi godt lære, fordi vi kan godt lære nogle information fra for eksempel fra andre, fra jordmor og tandplejer, og så nogen, der er forskellige, hvad skal man lave i vores fritid? Og så lære for hinanden. For der kommer hver uge forskellige. Vi har nogle aktiviteter. Nogle gange kommer tandlæger, nogle gange kommer psykologer, nogle gange kommer sygeplejerskerne, og der kommer også nogle uddannelsesvejledere, hvor der er rigtig mange møder, hvor de ved gerne, de er i gang med at tage uddannelse. Så det er rigtig dejligt at høre dem, og vi får også rigtig mange ting for. Møderne er altid meget interesserede. Og så er der ud over det, opstår der ting hen ad vejen. Forskellige tilbud, som Fredericia Kommune giver, for eksempel til skolebørn her i ferien, kan vi hjælpe møderne med at søge. Dansk Flygtningehjælp har givet billetter til Legoland, til familierne, og det har vi kunnet hjælpe til at søge. Så hen ad vejen opstår der mange ting, som vi kan hjælpe med. Når vi ikke kan hjælpe, så kan vi henvise til de mennesker i Dansk Flygtningehjælp, som har det know-how, der skal til. Er det en del af den integration, der finder sted? Det vil jeg absolut sige, at det er det. En meget vigtig del, faktisk. For eksempel så har vi en mor her for nylig, som siger, kunne vi få en folkeskolelærer ud og fortælle om det at starte op i en dansk skole? Fordi der er så mange for dem. Nu siger jeg dem, det er jo ikke selvfølgelig ikke ens gruppe, det er mange forskellige mennesker. Men det, der kan være fælles, kan være, at man jo ikke kender til, hvordan forholdene er i de danske skoler, hvad der forventes som forældre, for eksempel. Er det en del af at blive integreret i dansk samfund? Ja, det synes jeg, ja. Du er kommet rigtig godt i gang her i Danmark med uddannelse og arbejde. Er det med til at give de øvrige kvinder og mødre noget særligt? Ja, jeg synes, det er rigtig dejligt, at jeg kom til Danmark og så har taget jo uddannelse, og så fik børn, og jeg synes, nu er jeg godt, altså alt går godt i gang. Så jeg synes, ja, vi har det rigtig godt her i Danmark, og vi har uddannelse, vi har familie, vi har alt. Så. Og vi bor både i sikkerhedsland. Pasja, du er i gang med uddannelse. Hvad skal du bruge den til? Jeg vil gerne fortsætte min uddannelse, fordi jeg har aldrig været i mit hjemland til nogen uddannelse. Så jeg vil gerne, så jeg har mulighed her, så jeg kan godt fortsætte min uddannelse. Jeg vil gerne lære nogen. Altså, derfor er det min største drømme. Så skal jeg være nogen. Altså få en rigtig arbejde eller gå i stand. Hvad drømmer du om at blive uddannet til? Det drømmer jeg lidt om, lidt stor drøm, men faktisk nu er jeg ikke så meget, fordi jeg har ikke nogen uddannelse fra mit hjemland. Så jeg har drømt som sygeplejerske. I dag har I sommerafslutningen. Hvornår starter I igen? Vi lukker faktisk ikke, fordi vi er tre koordinatorer. Vi har Eva og Amina og mig, som er koordinatorer. Og vi er blevet enige om, vi har lige fået nogle række nye møder, så vi er faktisk blevet enige om, at vi kan se, at vi kan holde det kørende hen over sommeren. Og så har vi ikke lyst til at lukke ned, fordi så bliver der sådan nogle slip. Så vi lukker faktisk ikke.